Årets munkebor, årets foreningsleder og årets idrætsudøver blev forleden kort på biblioteket her i Munkebo. Med i kåringen var denne gang en særlig opmærksomhed til en person, der på grund af sit arbejde normalt ikke ville kunne modtage denne hæder. Vi viser her hele kåringen. Ja, goddag alle sammen. Og velkommen her i Munkebo Kulturcenter, mødelokalet. Vi har et forsamlingshus. Det kan være, hvis du bruger det til næste år, for der kommer så mange det vil vi stærkt overveje. Folk er også kommet tidligt, og vi kunne jo starte før klokken halv, det kan man ikke gøre. Så derfor er det jo dejligt og glædeligt, at så mange kommer her for at markere denne dag, som er så vigtig for lille bysamfund som Munkebo. Den dag i år, hvor vi har besluttet os for at se, der vil vi altså gøre lidt ud af nogle folk, som i årets løb har gjort det ekstra for byen. Der er mange, der gør noget i dagligdagen, som vi gerne vil påskynde, men alligevel så kan vi jo ikke se på det i Europa til alle, hele tiden og hele dagen. Men en gang om året, siger vi, der mødes vi for at hylde nogle af dem, som fortjener lidt ekstra heder i dagligdagen. Og så er det jo dejligt, at vi i vores kulturliv har en stor bredde, også at vi i dag kan servere vores eget kor, Munkebokoret, som er et indslag i år. Vi vil gerne byde jer velkommen og glæde os til at lytte. Vi har en mange for lidt lørdag formiddag. Velkommen til jer, og velkommen til alle jer, der er her på formiddag. I får scenen og ordet. Vi vil så starte med sang. Mange kender sandsynligvis When I'm 64. Thank you.
som I synes, at der skulle lidt mere kolorit på tilværelsen denne lørdag, hvor vi har begivenheden til det næsten forår samtidig. Og det, der jo er hovedpunktet i dag, er kåringen af nogle mennesker, som der som sagt har, som der står, foretaget sig nogle bemærkelsesværdige og beundringsværdige handlinger til gavn for hele byen, foreningsliv, institutionsliv og videre. Det er årets munkebord, men vi kan godt overføre det til de andre også, fordi det er faktisk noget det samme, vi konstaterer omkring det. Der er en komité, der forestår selve udpegelsen. Det er Torben Skrold, som er formand for Munkebo Erhvervsforening. Det er Torben Christoffersen, som er formand for Munkebo Bysætters Handelslag. Manfred Erfurt, som er børne- og ungdomsforeningernes samfundsrepræsentant. Johnny Hansen, som var løbet til Munkebo Idrætsring. Og så er det Kjære Nielsen, som er formand for børne- og ungdomsforeningernes. Og det er altså disse fem personer, som har foretaget udvælgelsen. Årets munkebord, det sker på baggrund af indstillinger og efter annoncering i lokalposten og forslag, som komiteen eventuelt selv bringer frem. Udvælgelsen af foreningsleder og idrætsudøver sker på baggrund af indstillinger fra Munkebo Idrætsring og børne- og ungdomsforeningernes sammenslutning samt eventuelle forslag, som komiteen også selv kan bringe i forslag. Så det er altså i deres hænder, opgaven har været langt, og jeg skal så have det ærefulde værv at bringe deres indstilling og hilsen videre. Jeg har dog skævet inde i kassen, men det var først efter, at indstillingen var lavet, fordi vi er jo et lille bysamfund med kun 6.000 mennesker, og det er ved at finde en, der sådan gør nogle ekstraordinære. Det kunne man måske forestille sig, at det eller andet tidspunkt blev det svært. Men det er altså ikke en hovedbrug, skal jeg helst sige. Der er faktisk rigtig mange indstillinger og rigtig gode indstillinger. Og det får sådan en til at tænke lidt tilbage og kæde personerne sammen med det, der så står beskrevet. Og så må vi erkende, at vi har heldigvis mange, som udøver et godt job i dagligdagen. Men der er nogle formaliteter, som vi er nødt til at respektere. Og det gør vi langt hen ad vejen, men alligevel så vil vi da gøre en undtagelse. Fordi der er altså en person, som ved over en årrække lukket af. Men vi har en regel om, at de folk, der i kraft af deres arbejde, udfører et job. Og det er en del af arbejdet, som de får løn for. Så synes vi ikke rigtigt, at vi kan på denne måde, der hedder, den holde fast i mange år. Fordi vi har også blandt kommunen andre offentligt ansatte haft nogen, som fortjener det ekstra hedder. Men nu går den altså ikke længere. Vi synes, at en person, som i den grad har gjort en indsats for Munkebo, som fortjener det hæder, og så bryder vi så alle regler om det der med, at det er jobbet, og det skal jo så bare være i orden, vi så er Munkebo heldig, har en, der gør det ekstra godt. Det er jo sådan set, hvor vi så gå fra ham på lønnebogen, som jeg kan, det tror jeg simpelthen ikke, han gør. Fordi han er ansat ved staten, og det er udover det for penge. Men John Lyde Madsen, vores lokalbetjent i Munkebo, synes vi i hvert fald, har bare Munkebo på landkortet på en særlig positiv måde. Og ændret en status, kan I huske overskriften i Fyns Stiftstidende. Jeg kan huske, det var en lørdag morgen for mange år siden. Munkebo, Fyn, Chicago. Nu skrev jo samme avis for nylig en helt stor artikel, hvor der stod, Munkebo var blevet en landsby. Som den rigtige slags. Hvor man kender hinanden og ikke begår familiaritet og andet. Og det har Jørgen Lyde Madsen faktisk gjort en stor indsats for. Så vi bryder reglerne. Jørgen Lyde Madsen, du kom herind. Og pigen som træner og skriver musik om tirsdagen.
Jeg kan godt være, at man søger dem hjem her på holdet, så kan det være, at vi kan opvise næste år. Men jeg vil også gerne sige, at jeg prøver ikke meget om det her, som sådan set, fordi hvis jeg tror, at hvis jeg var den anden, så ville det stå, at vi har trivet bedst i skygge, og absolut ikke i så meget lys, som der er på herude. Men på den anden side, så er det jo dejligt, at det er en fin by, hvor tingene går godt. Og så kan jeg også holde mig lidt på det, så længe det går godt. Og vi må så give dem videre også, at vores narkomaner, de har altså lidt moral og prøver på at lade med at gå i andre folks hus. Og det er jo så også et kadot til dem, at det ikke går så skidt med indbrugende og kriminaliteten, som det har gjort. Men ellers så kommer jeg efter dem. Thank you.
Men også derfor, det er han den typiske mungebrugs. Han er en, der er kommet udefra. Men så er han blevet rigtig mungebruger. Han er stolt af byen. Han er stolt af det, der er vokset op sammen med ham og omkring ham. Og så passer han godt på det. Årets mungebruger, det er Ole Nielsen.
Og var det en Søndergaard, der var anført for den her hold? Vi ser en repræsentant i gang. Indstillinger. Det er ikke så tit, der kommer så mange indstillinger, som det egentlig var i år. Men der var et par stykker her, og i forretningsudvalget i Idrætsforeningen blev vi enige om, det kun en eller andre i forhold med de indstillinger, der var, som byder om. Og det er unge mennesker, som vi tror på, at vi kan bygge på i Mungo. Og hvis vi ser dem, så ligner de jo ikke nogen sådan almindelige, stabile mennesker. Tror vi på, at her, der har vi nogen, vi virkelig kan bygge på resten af tiden. Og de er mange. Det er kun 7 til håndbold. De er mange. Så hvis det nu skulle være, at vi i aften så bryder lidt under af normen og får lov til det af jeres træner, så er der en lille erkendelighed her. I kan bruge. Tillykke med det. Ja. Tillykke med værdigheden. Årets munkbord. Hvordan var det at blive ringet op? Ja, jeg er ikke en af den slags, der godt vil i rampelyse sådan på den måde. Altså, det har det ikke så godt med. For det er jo ikke mig alene, der har gjort noget for miljøet. Jamen, vi har jo en god ven her, Sten Hansen. Han er jo og Dansk Naturforeningsforening. De gør jo også et stort stykke arbejde. Ja, det var jo lige netop miljøet, du blev hæret for. Ja, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det. Jeg er glad ved, at det kommer frem i lyset miljøet. Altså også det kan blive årets munkebord, når man slår et slag for miljøet. Ikke mindst miljøet ude på Lindøterminalen, at du jo skyldig har været op til en mægtig debat. Er det tilfredsstillende? Det er ikke tilfredsstillende, sådan som det får lov at foregå endnu. Altså, sagen den er ikke slut endnu. Og de får stadigvæk lov til at fylde skidt derude jo. Så jeg synes, jeg er ikke helt tilfreds med det. Eller jeg bliver det nok heller ikke. Men der bliver jo, der kører jo i alle aviser i øjeblikket, i hvert fald her i omegnen. Det må da være tilfredsstillende, at nogen lægger mærke til, hvad man siger. Det er det også, og jeg håber også, at der bliver nogle undersøgelser på det. Altså VVM-undersøgelser, eller hvad de jo laver, ikke? Nu når de skal lave lokalplanen, jeg synes jo stadigvæk, at de kunne lige så godt droppe havnen, flytte det til Nyborg eller sådan et sted. Og så bruge det, de har lavet nu, til beton og hvad de ellers skal have derude. Jamen Ole, tak for det. Du skal hjem og den nye titel. Tillykke nu en gang. For god ordens skyld skal vi da lige nævne, at sporten på et senere tidspunkt vil have indslag om årets foreningsleder og årets idrætsudøver.